Budgetteringsprocessen er for mange virksomheder en frustrerende proces, der er forbundet med indtastning i store, uoverskuelige regneark og tidskrævende manuel konsolidering. Med InfoSuites budgetløsning vil dine interne processer og din hverdag blive meget lettere, samtidig med at du får et mere detaljeret budget, der er direkte integreret i din Business Intelligence-løsning. Budgetlægningen kan nemt decentraliseres, så alle de, der måtte have et budget, kan indtaste budgetter for deres specifikke område. For eksempel således, at hver sælger kun kan se sine egne kunder. Så snart de enkelte budgetindtastere godkender og gemmer deres eget budget, lægges det hele automatisk sammen i et samlet budget. Den automatiske konsolidering fjerner besværet med at samle de individuelle budgetregneark og eliminerer mange af de fejl, der kan opstå i den manuelle proces. Dertil kommer, at du nemt kan lave rullende budgettering samt flere budgetversioner. Budgetindtastningen i InfoSuite sker i en fast defineret klade, der sættes op, så den kommer til at passe til din virksomheds behov. Den enkelte person kan kun få adgang til det budgetområde, de er ansvarlige for. En af fordelene ved at have en budgetløsning, der er integreret i din eksisterende Business Intelligence-løsning, er, at du nemt kan bruge historiske data til at oprette budgetforslag. Derved har du det bedst mulige udgangspunkt for indtastning af dit budget lige ved hånden. Med afsæt i et budgetforslag kan du således nemt indtaste budgettallene. Ændres tallet på et givet niveau, ændres tallene forholdsmæssigt nedefter i budgetstigen. Ligeledes kan du manuelt indtaste på de lavere niveauer, alt efter hvad der passer dig bedst. I forbindelse med indtastning er det også muligt at låse et givet felt, så det ikke påvirkes af de ændringer, du indtaster på niveauerne under. Opstår der en difference, fordi et felt er låst, kan du ikke få lov at gemme dit budget, før du har fordelt det opståede restbeløb. Når du indtaster budgettal for året, fordeles indtastning ud på hver måned i året med en fordelingsnøgle, der nemt kan sættes op, så den passer til lige præcis din forretning. Du kan også indtaste på månedsbasis og derved selv styre helt præcis, hvordan tallene skal fordeles. Du kan også tilføje noter til dine indtastninger, som gør det nemt at lave uddybende forklaringer til dit budget, hvilket kan være en stor hjælp til andre, der ser på netop dit budget. I InfoSuite har du også en unik mulighed for at lave en alternativ budgetsti. Det vil sige, at du kan ændre stien, hvorpå du budgetterer og stadig bibeholde den automatiske fordeling. For eksempel betyder det, at du i stedet for at budgettere på sælger, produktgruppe og kunde-ID, kan vende stien om, så din budgetsti for eksempel er produktgruppe, kunde-ID og sælger. Så snart du gemmer dit budget, konsolideres dine indtastninger med det samlede budget. Derved foreligger der med det samme et overskueligt budget, der nemt kan holdes op mod realiserede tal og meget andet. Dette var blot et udsnit af de mange muligheder, der ligger i InfoSuite budget. Her vist i et ganske almindeligt salgsbudget. Men i InfoSuite kan du budgettere inden for mange forskellige områder, såsom salg og forecast, indkøb, løn, projekt og i finans i form af omkostnings-, balance- eller likviditetsbudgetter. Om budgettet lægges som beløb, timer, antal eller andre måltal, er helt op til dig. Ønsker du at vide mere, så kontakt os og hør mere om de mange muligheder og funktioner, der ligger i InfoSuite budget.